det betyder noget for os, så er vi jo nødt til at prøve at holde gang i det. Jeg har tidligere arbejdet med græs i andre projekter. Så det der grønne bioraffinaderi, det har jeg prøvet før. Kan vi få mere ud af ved at separere de forskellige produkter. Og det er det, vi gør her. Der laver vi protein, og vi laver nogle fiberprodukter, og så laver vi noget til biogas. Jeg er Vagn Hundebøl, og har ansvaret for Biorefine her i Nybro. Biorefine er jo egentlig en udspring af det, man kalder det grønne bioraffinaderi. Du kender måske råolie, den deler man op i flere forskellige produkter. Det samme kan man gøre med græs. Det er den teknologi, vi udnytter. 1+1 bliver mere end 2. I've got so much more to give. Der er meget protein i det græs her, så det er meget fint. Det er kløvergræs, høstet på en mark her 10 km fra i nærheden af Varde. Vores råvarer er økologiske, det vil sige, at vores slutprodukt det er også økologisk. Og det vi laver, som der står i backpacksen derinde, det er økologisk protein, som kan erstatte soja 1-1. Det er vores færdige produkt, som er græsprotein. Den første sæk var jo en stor ting, da den kom. Det indeholder ca. 50% protein og anvendes i dyrefoder for øjeblikket. Who I am and how I... Vi vil gerne producere protein i Danmark til danske forbrugere. Så er det en god miljøeffekt, sådan en græsmark, som vi sidder på her. Den opsamler kvælstof og andre næringsstoffer. Vi er jo landmandsejet selskab, så vi arbejder sammen med vores landmænd for at finde ud af, hvordan kan vi reducere vores klimaaftryk. På en kort bane vil jeg gerne have det her til at køre helt optimalt, og så er det human protein, som vi går for. Vi skal simpelthen have det renset, så det kommer til at smage af ingenting. Jeg kan godt lide at producere noget og fremstille noget på en ny måde. Vi er nødt til at være competitive hele tiden og også være foran med vores teknologi. Det kan lade sig gøre, det her.